Og det var Grete Weis, der bød velkommen til de 17. officielle verdensmesterskaber i cross. Og dette mesterskab er lagt til Stavanger, det er lagt til byens golfbane, og 8 timers silende regn natten til søndag har gjort banen virkelig god, virkelig spændende og konditionskrævende. Og i denne transmission, der lægger vi ud med et kort sammendrag af kvindernes 6.000 meter, som vi lige så her. Og man kunne godt spørge sig selv om, er Grete Weis ikke med i feltet? Hun har 5 gange vundet verdensmesterskabet og 2 gange blev nummer 3. Og her på egen bane, og det er den, vi får målt ind her, ville hun have været blandt favoritterne. Men hun er lidt småskadet og var heller ikke rigtig interesseret. Og den der har verdensmesterskabet fra sidste år, Ingrid Christiansen, ligeledes Norge og øre her for byen, er heller ikke med. Hun vil hellere løbe i Boston. Så lidt skuffende for nordmændene, at de ikke kan være med til at dominere på kvindernes 6.000 meter. Og der står 127 kvinder klar, og de skal ud på en bane, der forinden er blevet gennemløbet af juniorkvinder og juniormænd, så den er godt smattet, og selvom solen skinner i øjeblikket, så vil de senere få lejlighed til at se, hvordan banen er meget blød. Ja, det er noget med at synke 10 cm ned i golfbanen, og jeg vil også tro, at formanden for den lokale golfklub, han står og græder sine modige tårer. Det bliver en bane med omkring 200.000 huller, og ikke bare de 18 huller, man kender. Der er virkelig blevet slidt på banen, og så står vi altså klar nu til at skulle løbe. For kvindernes vedkommende bliver det 3 runder af 1900 meter, og så er der et lille ekstra stykke op til målet. Og løbet er i gang, og med i feltet er der 6 danske kvinder. Det er Lisbeth Grafak, Anita Inka og Ulla Nielsen, Jytte Petersen og Tove Schultz Lorentzen. Og altså uden de 2 nordmænd, og øger også uden et par af de bedste englændere, ja, så er favoritværdigheden overgået til Annette Sørgen fra Frankrig, til Jill Hunter fra Storbritannien, og Macau fra Portugal, som formentlig er favorit til at vinde løbet. Hun løber med nummer 110 på brystet. Og så skal vi jo også ned og holde øje med russerne, Romanova, og så den gode amerikanske kvinde, Lynn Jennings. Og banen har sit højeste punkt med 20 meter, og det er jo ikke så galt endda, men normalt så løber man disse crossløb på hestesportsbaner. Det kan være en galopbane eller på en travbane, så under mottoet tilbage til naturen har nordmændene altså valgt at lægge en meget spændende rute på byens golfbane. Og som jeg sagde for et øjeblik siden, er det en tung og krævende bane, men alligevel er der både i mændenes juniorløb og i kvindernes juniorløb vist stor klasse. Hos mændene vandt Abebe fra Etiopien, og hos kvinderne en lille sensation, den svenske Malin Everlöf, havde slinge problemer med at lægge afstand til de øvrige. Og hos mændene vandt Kenya holdløbet, og det samme gjorde Kenyas kvinder i damejuniorklassen, som havde premiere. Det var første gang, at damejuniorløberne var med her. Og de danske kvinder har vi ikke haft mulighed for at se, men Peter Bistrup, du har siddet og holdt lidt øje ud gennem ruden, og hvor ligger de bedste danske kvinder i øjeblikket? Ja, Lisbeth Grafak, hun placerede lige for et øjeblik siden, og der løber 2 danskere i billedet, lige med ryggen til her. Ja, med så vi så nummer 29, det var Inga Nielsen fra Struer. De holdet ligger sådan set ganske pænt i øjeblikket i forhold til vores normale placeringer, men man kan jo ikke rigtig regne med noget på det tidspunkt, der løber nu. Det er jo interessant, at det er en kenianer, en keniansk kvinde, der har lagt sig i spidsen. Ja, vi er jo vant til, at det er de kenianske mænd, der dominerer, men altså også i juniorklassen, hvor Kenya altså vandt holdløbet, er der ved at ske noget. Man satser meget hårdt på disse løb, som ligger så naturligt for kenianerne. De fleste vil jo hellere løbe i terrænet, end de vil løbe på banerne.
Vi er sprunget 10 minutter frem i løbet, og ikke uventet er det Annette Sergeant fra Frankrig, der har lagt sig i spidsen. Blev nummer 3 sidste år ved crossmesterskabet, der fandt sted i New Zealand, og er også favorit til at vinde i dag, hvor Lynn Williams fra Canada, der nu ligger på andenpladsen, ellers har taget sin store del af slæbet på de første 2 kilometer. Men den elegante franskmand er ved at lægge afstand her, og det skal simpelthen ikke undre mig, om det lige præcis er her, at løbet bliver afgjort. Solen er virkelig kommet op på en dejlig blå himmel og varmer løberne, men det er en kendsgerning, at banen er meget, meget blød og meget, meget krævende. Og så har vi også nu på en tredjeplads, kan jeg se, det må være kenianeren Goto, som ligger 3,3 sekunder efter den førende Annette Sergeant. Og vi nærmer os nu afslutningen, og der er ikke sket nogen ændring i stillingen. Igennem mudder og pløer kommer Sergeant fra Frankrig. Er ikke nogen særlig god baneløber, har beskedende 8.46 på en 3.000 meter, men ude i terrænet, der slår hun virkelig til, og har altså foreløbig sendt Lynn Williams fra Canada ned på andenpladsen. Stepanova fra Sovjetunionen er på tredjepladsen, og Goto fra Kenya er gået helt i stå, lå ellers fremme til en sensationel placering. Hun kommer her med nummer 148 og bliver nu overhalet af de øvrige. Med nummer 53 er det Jill Hunter fra Storbritannien. Og så har vi Collard fra Belgien, er nu rykket frem på en fjerde plads. Er verdensmester på denne specielle løbeform fra 1987 og fik altså en tredje plads sidste år, og nu kan hun formentlig fordoble sin guldmedalje til en ekstra medalje. Er klar favorit til at komme i mål som verdensmester i det 17. officielle verdensmesterskab i cross. Og vi fik lige glemt her med nummer 9, der var det den belgiske Collard, som på et tidspunkt var 16 minutter efter den førende Sergeant. Og så kommer de op mod målet, har en 600-700 meter tilbage på. Det er det tidspunkt, hvor feltet er totalt spredt, men ingen tvivl om, at det bliver fransk verdensmesterskab. Franskmændene, der også hos mændene, håber, de kan gøre sig gældende, ikke mindst i holdløbet. Og så 500 meter tilbage, og så var det ikke længe, før vi kan se hende med det blotte øje. Og det er... Ja, jeg kan også se, at Lynn Williams nu er faldet ned på tredjepladsen. Jeg tror, det er... Er det Stepanova fra Sovjetunionen, der er nået op? Det er lidt svært at se numrene her. Ja, 147, det er den russiske kvinde, der blev nummer 6 ved verdensmesterskabet sidste år. Og ellers er hun jo mest kendt for de olympiske lege i Seoul, hvor hun blev nummer 4 på 3.000 meter. Og ved verdensmesterskabet fik den russiske kvinde i 1987 en femteplads på 3.000 meter. Og Peter Bistrup, for dig er det jo heller ikke nogen overraskelse, at det bliver hende nu her, hvor vi manglede de to gode nordmænd, som går hen og bliver verdensmester. Nej, det var hende, jeg havde tippet som vinder på den interne konkurrence. Og hun er jo en typisk crossløber, som Poul Erik sagde lige før. Hun har været med fremme i de sidste 4 år og hører med til nogle af de bedste crossløber, der har været i lang tid. Og hun har udviklet sig meget. Jeg tror, hun bliver maratonløber i løbet af nogle få år, og en af dem, man kommer til at regne stærkt med. Og hun har i hvert fald haft fordel af sin lette kropsvægt, er ikke sunket ned i mudder, som så mange andre, der i øjeblikket kæmper en fortvivlet kamp for at nå op til det mål, hvor nu Annette Sergeant kommer ind og bliver fransk verdensmester 1989 og gentager altså sig selv fra 1987. Og sølvmedalje til Sovjetunionens Stepanova og bronzemedalje til den 28-årige Lynn Williams fra Canada, kvinde.
kvinden, der tog det store slæb på de første 2 kilometer. Altså fransk sejr foran Sovjetunionen og Canada. Og så tror jeg minsanden en ærefuld og flot placering her til den kenyanske løber. Goto, som altså kom stærkt igen mod slutningen. Og så fik vi også Collard fra Belgien ind. Og så tror jeg, det var Lynn Jennings fra USA på den næste plads. ...257 mænd står klar til at løbe 5 runder på golfbanen. Det svarer til 12 kilometer. Og der er en stor favorit. Ja, han er næsten så stor, så det er en ren gro. Her har vi Danmark i boks nummer 24. Og det er Kenyas John Ngugi. Han har vundet dette mesterskab de sidste 3 år. Første gang var i 86 i Neuchâtel i Schweiz. Året efter i Warszawa i Polen. Og sidste år i Auckland i New Zealand. Og han står her sammen med sine holdkammerater. Kenya er jo også favorit til at vinde holdmesterskabet, og nærmeste konkurrent til dem, det bliver Etiopien. Jeg tror, at vi kommer til at se 10-12 sorte løber i spidsen af dette store, fantastiske felt, og så skal altså de bedste englændere, som vi har her, med Tim Hodkins og David Lewis, og så de bedste franskmænd, og så måske også de bedste spanier, forsøge at tage kampen op mod disse sorte afrikanske løber, der har domineret i holddisciplinen siden 1981, der har de sat sig på det mesterskab. Og nu er solen så højt op, som den kan være. Vejret er perfekt, men vi skal huske på, at der har været løber, mere end 400 løber ude og løbe 8 gange rundt på banen. Så den er kløret godt til og kræver stor kondition af løberne. Men det har vi jo før set, hvordan kenyanere og etiopier bare svæver hen over alt mudderet, uanset om det regner eller sneer. Det rører dem ikke. Når de først lige er kommet i 3. gear, så er de næsten ikke til at styre. Og netop John Gugi med sin meget særprægede løbestil, det ser nærmest ud som, at han sidder ned og løber ved ret hurtigt at lægge afstand. Her er også de franske løber med, fra med nem at kende, rød, hvid og blå. Og så spanske løber. Og så det nummer, der interesserer alle. John Ngugi, han løber med nummer 140. Og ikke alene har han jo vundet dette mesterskab de sidste 3 år i træk. Det er helt usædvanligt. Men han blev jo også olympisk mester sidste år i Seoul, da han vandt 5.000 meter. Da man havde løbet på omgang, så kigger han lidt på feltet, og så løb han bare fra de øvrige og skabte ingen problemer for sig selv i det løb. Men det bliver svært her. 257 mand. Kenya stiller med fuld hold, altså 9 løbere, og de 6 bedste tæller til holdkonkurrencen. Og det samme gør også Etiopien, der jo sidste år var handicappet før New Zealand med en meget, meget lang flyvetur. De sad faktisk i flyveren i 24 timer og landede dagen før de skulle ud for de krævende 12.000 meter. Så derfor blev det ved den lejlighed kun til en 5. plads individuelt, mens at Kenya snuppede 8 af de første 9 placeringer. Og det er Masai fra Kenya, der har lagt sig i spidsen. Det er nummer 2 ved de kenyanske udtagelsesmesterskaber. Og blev for 2 år siden nummer 6 i World Cross. Og vi har også et fint dansk hold med. I hvert fald hvad angår deltagertal, så er der ikke færre end 8. Og den mest kendte der er Niels Kim Hjort, der deltager i sit 10. crossmesterskab. Det er også lidt af en rekord. Hans bedste placering ligger tilbage til 1984, da han i New York blev nummer 14 og bare var 38 sekunder efter vinderen. Men dengang foregik løbet på hårdt underlag. I dag er det meget, meget sumpet, og Peter Bistrup, det er vel ikke ligefrem danskernes livret. Nej, det tror jeg ikke, man kan sige. Og de kommer fra træningslejre nede i Portugal, hvor de har haft dejligt hårdt underlag at træne på. Så det passer nok ikke rigtigt i deres program. Nej, vi kan jo ikke ligefrem sige, at vi har fejret store triumfer i denne specielle løbeform.
De første 1000 meter på 2.57, altså 6 sekunder hurtigere end juniorne løb den før. Og det var Grete Weiss, der bød velkommen til de 17. officielle verdensmesterskaber i cross. Og dette mesterskab er lagt til Stavanger, det er lagt til byens golfbane, og 8 timers silende regn natten til søndag har gjort banen virkelig god, virkelig spændende og konditionskrævende. Og i denne transmission, der lægger vi ud med et kort sammendrag af kvindernes 6.000 meter, som vi lige så her. Og man kunne godt spørge sig selv om, er Grete Weiss ikke med i feltet? Hun har 5 gange vundet verdensmesterskabet og 2 gange blev nummer 3. Og her på egen bane, og det er den, vi får målt ind her, ville hun have været blandt favoritterne. Men hun er lidt småskadet og var heller ikke rigtig interesseret. Og den der har verdensmesterskabet fra sidste år, Ingrid Christiansen, ligeledes Norge og øre her for byen, er heller ikke med. Hun vil hellere løbe i Boston. Så lidt skuffende for nordmændene, at de ikke kan være med til at dominere på kvindernes 6.000 meter. Og der står 127 kvinder klar, og de skal ud på en bane, der forinden er blevet gennemløbet af juniorkvinder og juniormænd, så den er godt smattet, og selvom solen skinner i øjeblikket, så vil de senere få lejlighed til at se, hvordan banen er meget blød. Ja, det er noget med at synke 10 cm ned i golfbanen, og jeg vil også tro, at formanden for den lokale golfklub, han står og græder sine modige tårer. Det bliver en bane med omkring 200.000 huller, og ikke bare de 18 huller, man kender. Der er virkelig blevet slidt på banen, og så står vi altså klar nu til at skulle løbe. For kvindernes vedkommende bliver det 3 runder af 1900 meter, og så er der et lille ekstra stykke op til målet. Og løbet er i gang, og med i feltet er der 6 danske kvinder. Det er Lisbeth Grafak, Anita Inga og Ulla Nielsen, Jytte Petersen og Tove Schultz Lorentzen. Og altså uden de 2 nordmænd, og øger også uden et par af de bedste englændere, ja, så er favoritværdigheden overgået til Annette Sergien fra Frankrig, til Jill Hunter fra Storbritannien, og Macao fra Portugal, som formentlig er favorit til at vinde løbet. Hun løber med nummer 110 på brystet. Og så skal vi jo også ned og holde øje med russerne, Romanova, og så den gode amerikanske kvinde, Lynn Jennings. Og banen har sit højeste punkt med 20 meter, og det er jo ikke så galt endda, men normalt så løber man disse crossløb på hestesportsbaner. Det kan være en galopbane eller på en travbane. Så under mottoet tilbage til naturen har nordmændene altså valgt at lægge en meget spændende rute på byens golfbane. Og som jeg sagde for et øjeblik siden, er det en tung og krævende bane, men alligevel er der både i mændenes juniorløb og i kvindernes juniorløb vist stor klasse. Hos mændene vandt Abebe fra Etiopien, og hos kvinderne en lille sensation. Den svenske Malin Everlöf havde slinge problemer med at lægge afstand til de øvrige. Og hos mændene vandt Kenya-holdløbet, og det samme gjorde Kenyas kvinder i damejuniorklassen, som havde premiere. Det var første gang, at damejuniorløberne var med her. Og de danske kvinder har vi ikke haft mulighed for at se, men Peter Bistrup, du har siddet og holdt lidt øje ud gennem ruden, og hvor ligger de bedste danske kvinder i øjeblikket? Ja, Lisbeth Krafak, hun passerede lige for et øjeblik siden, og der løber 2 danskere i billedet, lige med ryggen til her. Ja, med så vi så nummer 29, det var Inga Nielsen fra Struer. De holdet ligger sådan set ganske pænt i øjeblikket i forhold til vores normale placeringer, men man kan jo ikke rigtig regne med noget på det tidspunkt, der løber nu. Det er jo interessant, at det er en kenyansk kvinde, der har lagt sig i spidsen. Ja, vi er jo vant til, at det er de kenyanske mænd, der dominerer, men altså også i juniorklassen, hvor Kenya altså vandt holdløbet, er der ved at ske noget. Man satser meget hårdt på disse løb, som ligger så naturligt for kenyanerne. De fleste vil jo hellere løbe i terræn, end de vil løbe på banerne.
Vi er sprunget 10 minutter frem i løbet, og ikke uventet er det Annette Sauchin fra Frankrig, der har lagt sig i spidsen. Blev nummer 3 sidste år ved crossmesterskabet, der fandt sted i New Zealand, og er også favorit til at vinde i dag, hvor Lynn Williams fra Canada, der nu ligger på andenpladsen, ellers har taget sin store del af slæbet på de første 2 kilometer. Men den elegante franskmand er ved at lægge afstand her, og det skal som ikke undre mig, om det lige præcis er her, at løbet bliver afgjort. Solen er virkelig kommet op på en dejlig blå himmel og varmer løberne, men det er en kendsgerning, at banen er meget, meget blød og meget, meget krævende. Og så har vi også nu på en tredjeplads, kan jeg se, det må være kenianeren Goto, som ligger 3,3 sekunder efter den førende Annette Sauchin. Og vi nærmer os nu afslutningen, og der er ikke sket nogen ændring i stillingen. Igennem mudder og pløre kommer Sauchin fra Frankrig. Er ikke nogen særlig god baneløber, har beskedende 8.46 på en 3.000 meter. Men ude i terrænet, der slår hun virkelig til, og har altså foreløbig sendt Lynn Williams fra Canada ned på andenpladsen. Stepanova fra Sovjetunionen er på tredjepladsen, og Goto fra Kenya er gået helt i stå, lå ellers fremme til en sensationel placering. Hun kommer her med nummer 148 og bliver nu overhalet af de øvrige. Med nummer 53 er det Jill Hunter fra Storbritannien. Og så har vi Collard fra Belgien, er nu rykket frem på en fjerde plads. Er verdensmester for denne specielle løbeform fra 1987 og fik altså en tredje plads sidste år, og nu kan hun formentlig fordoble sin guldmedalje til en ekstra medalje. Er klar favorit til at komme i mål som verdensmester i det 17. officielle verdensmesterskab i cross. Og vi fik lige glemt her med nummer 9, der var det den belgiske Collard, som på et tidspunkt var 16 minutter efter den førende Sauchin. Og så kommer de op. Mod målet har en 600-700 meter tilbage på dette tidspunkt, hvor feltet er totalt spredt, men ingen tvivl om, at det bliver fransk verdensmesterskab. Franskmændene, der også hos mændene, håber, de kan gøre sig gældende, ikke mindst i holdløbet. Og så 500 meter tilbage, og så var det ikke længe før, vi kan se hende med det blotte øje. Og det er... Ja, jeg kan også se, at Lynn Williams nu er faldet ned på tredjepladsen. Jeg tror, det er... Er det Stepanova fra Sovjetunionen, der er nået op? Det er lidt svært at se numrene her. Ja, 147, det er den russiske kvinde, der blev nummer 6 ved verdensmesterskabet sidste år. Og ellers er hun jo mest kendt fra de olympiske lege i Seoul, hvor hun blev nummer 4 på 3.000 meter. Og ved verdensmesterskabet fik den russiske kvinde i 1987 en femteplads på 3.000 meter. Og Peter Bistrup, for dig er det jo heller ikke nogen overraskelse, at det bliver hende nu her, hvor vi manglede de to gode nordmænd, som går hen og bliver verdensmester. Nej, det var hende, jeg havde tippet som vinder på den interne konkurrence. Og hun er jo en typisk crossløber, som Poul Erik sagde lige før. Hun har været med fremme de sidste 4 år og hører med til nogle af de bedste crossløber, der har været i lang tid. Og hun har udviklet sig meget. Jeg tror, hun bliver maratonløber i løbet af nogle få år, og en af dem, man kommer til at regne stærkt med. Og hun har i hvert fald haft fordel af sin lette kropsvægt, er ikke sunket ned i mudderet, som så mange andre, der i øjeblikket kæmper en fortvivlet kamp for at nå op til det mål, hvor nu Annette Sauchin kommer ind og bliver fransk verdensmester 1989 og gentager altså sig selv fra 1987. Og sølvmedalje til Sovjetunionens Stepanova og bronzemedalje til den 28-årige Lynn Williams fra Canada,
kvinden, der tog det store slæb på de første 2 kilometer. Altså fransk sejr foran Sovjetunionen og Canada, og så tror jeg minsanden en ærefuld og flot placering her til den kenyanske løber. Goto, Nogoto, som altså kom stærkt igen mod slutningen, og så fik vi også Collard fra Belgien ind, og så tror jeg, det var Lynn Jennings fra USA på den næste plads. ...257 mænd står klar til at løbe 5 runder på golfbanen. Det svarer til 12 kilometer, og der er en stor favorit. Ja, han er næsten så stor, så det er en ren gru. Her har vi Danmark i boks nummer 24, og det er Kenyas John Ngugi. Han har vundet dette mesterskab de sidste 3 år. Første gang var i 86 i Neuchâtel i Schweiz, året efter i Warszawa i Polen, og sidste år i Auckland i New Zealand. Og han står her sammen med sine holdkammerater. Kenya er jo også favorit til at vinde holdmesterskabet, og nærmeste konkurrent til dem, det bliver Etiopien. Jeg tror, at vi kommer til at se 10-12 sorte løber i spidsen af dette store, fantastiske felt, og så skal altså de bedste englændere, som vi har her, med Tim Hodkins og David Lewis, og så de bedste franskmænd, og så måske også de bedste spanier, forsøge at tage kampen op mod disse sorte afrikanske løber, der har domineret i holddisciplinen siden 1981, der har de sat sig på det mesterskab. Og nu er solen så højt op, som den kan være. Vejret er perfekt, men vi skal huske på, at der har været løber, mere end 400 løber ude og løbe 8 gange rundt på banen. Så den er kløret godt til og kræver stor kondition af løberne. Men det har vi jo før set, hvordan kenyaner og etiopier bare svæver hen over alt mudderet, uanset om det regner eller sneer. Det rører dem ikke. Når de først lige er kommet i tredje gear, så er de næsten ikke til at styre. Og netop John Gugi med sin meget særprægede løbestil, det ser nærmest ud som, at han sidder ned og løber ved ret hurtigt at lægge afstand. Her er også de franske løber med fremme, nem at kende, rød, hvid og blå. Og så spanske løber. Og så det nummer, der interesserer alle. John Ngugi, han løber med nummer 140. Og ikke alene har han jo vundet dette mesterskab de sidste 3 år i træk. Det er helt usædvanligt, men han blev jo også olympisk mester sidste år i Seoul, da han vandt 5.000 meter. Da man havde løbet på omgang, så kigger han lidt på feltet, og så løb han bare fra de øvrige, og skabte ingen problemer for sig selv i det løb. Men det bliver svært her. 257 mand. Kenya stiller med fuld hold, altså 9 løbere, og de 6 bedste tæller til holdkonkurrencen. Og det samme gør også Etiopien, der jo sidste år var handicappet før New Zealand med en meget, meget lang flyvetur. De sad faktisk i flyverne i 24 timer og landede dagen før de skulle ud på de krævende 12.000 meter. Så derfor blev det ved den lejlighed kun til en 5. plads individuelt, mens at Kenya snuppede 8 af de første 9 placeringer. Og det er Masai fra Kenya, der har lagt sig i spidsen. Det er nummer 2 ved de kenyanske udtagelsesmesterskaber. Og blev for 2 år siden nummer 6 i World Cross. Og vi har også et fint dansk hold med. I hvert fald hvad angår deltagertal, så er der ikke færre end 8. Og den mest kendte der er Niels Kim Hjort, der deltager i sit 10. crossmesterskab. Det er også lidt af en rekord. Hans bedste placering ligger tilbage til 1984, da han i New York blev nummer 14 og bare var 38 sekunder efter vinderen. Men dengang foregik løbet på hårdt underlag. I dag er det meget, meget sumpet, og Peter Bistrup, det er vel ikke ligefrem danskernes livret. Nej, det tror jeg ikke, man kan sige. Og de kommer fra træningslejre nede i Portugal, hvor de har haft dejligt hårdt underlag at træne på. Så det passer nok ikke rigtigt ind i deres program. Nej, vi kan jo ikke ligefrem sige, at vi har fejret store triumfer i denne
specielle løbeform. De første 1000 meter på 2.57, altså 6 sekunder hurtigere end juniorne løb den første omgang på. Men vi vil nok her i starten tro på, at mange kan hænge på og være med, og så vil vi lige pludselig se kenianer og løber fra Etiopien skrue tempoet op og stikke af. Og det er stadigvæk det Kip Kemboi, der er rykket frem. Det er lidt svært at se numrene. Og så har vi også de bedste englændere med fremme. Jeg tror, det er Gary Staines fra Storbritannien. Storbritannien, der jo sidste år slog sig sammen med Skotland, Wales og Nordirland, og dermed er Storbritannien blevet en magtfaktor i denne disciplin, som jo allerede fra 1903 og mange år frem typisk var domineret af englænderne, indtil det internationale atletikforbund gjorde mesterskabet officielt. Og det er altså 17. gang, at det nu løbes under IAAF's domicil. Og Peter, har du haft nogen mulighed for at se, hvordan danskerne ligger? Ja, de fleste ligger i anden division, har man så må sige, altså i den anden halvdel af feltet. Jeg har set Peter Troldborg, han starter nok ret fornuftigt, roligt, og vil prøve på at komme lidt fremad efterhånden. Men det bliver nok svært. Kan jeg lige nævne, at det danske hold består af Sten Christensen, og så altså Niels Kim Hjort, som jeg har nævnt, Mads Jakobsen, Søren Munk, Stig Nørgaard, er nem at kende, høj, lyshåret løber, Thomas Sørensen, Peter Troldborg og så Peter Würtz. Og her får vi et godt indtryk af, hvordan er banen er kommet til at se ud i løbet af eftermiddagen. Og når man nu kommer der femte gang, så er det vel spørgsmål om, der ikke er nogen, der kravler på knæ gennem mudderet. Og en vindertid skal jo nok lige lægge et par minutter til, men altså en vindertid omkring de 38 minutter skal man nok være indstillet på for de 12 kilometer. Men det er også ret hurtigt. Og altså Masai fra Kenya fører i øjeblikket foran Pantel fra Frankrig, så er det Gary Staines fra Storbritannien og Canario fra Portugal og Tis Fai fra Etiopien. Så det man sådan umiddelbart spørger sig selv om, det er jo, hvor er John Ngugi, altså nummer 140, kommer her. Og altså med fremme ligger nede i øjeblikket omkring en 20. plads, men der er der skabt et ret pænt hul ned til ham på en halv hundrede meter. Kommer her, og 2000 meter i 6.073, så den anden kilometer, den gik altså på omkring 3 minutter og 10 sekunder. Det er jo et usædvanligt langsomt tempo, de holder. De har en gennemsnitstid på 15 km i timen. Det er faktisk den samme gennemsnit, som kvinderne havde på et vist tidspunkt af deres løb. Ja, juniorne havde en gennemsnitsfart på 19 km. Så jeg ved ikke, om mange af dem er blevet så forskrækket over den bane, de skal ud på, fordi de har stået her de sidste 2 timer og set, hvordan den er blevet mere og mere kørt op, og man måske holder lidt igen med kræfterne. Med nummer 73 er det... Ja, det er Tim Hodkins, som englænderne tror meget på. Hvis jeg ikke tager helt fejl ude til venstre, tror jeg, der står 73, ja. Og det er altså faktisk en ret kraftig outsider, og både franskmænd og englænder har før løbet sagt, at både vejret og banen, det er til fordel for os. Og Hodkins blev jo så langt tilbage som 1984 nummer 2 ved dette verdensmesterskab. Så får vi dem op her. Første runde. Og en runde, den er på 2300 meter. Og de bliver løbet her omkring i en 7.35 for en runde. Så kan jeg jo. Og der er en gruppe, der nu har skilt sig ud. Det er måske lidt svært at se fra den vinkel her, men en halvsnes mand har
skille sig ud og ligger cirka 50 meter ned til den næste gruppe, som kommer. Ja, nu har vi fået, en gugu op. En gugi går nu frem, og nu er der altså to kenianer, der fører her, hvor de passerer målet første gang. Så nu er det ved at være den tegning, som man hele tiden har forventet. Og danskerne har vi ikke set det nu. Og feltet er strukket over 500 meter. Og der kommer Niels Kim og Thomas Sørensen. Og her er altså to kenianer. Jonan Gugi på andenpladsen. 3 sekunder efter, men det er noget at skifte i mellemtiden, hvor han nu her har lagt sig i spidsen. Canario på Portugal er på tredjepladsen, og så vi Masai Kenya på tredjepladsen, og så på fjerdepladsen Tim Hodkins fra Storbritannien. Prøv at lægge mærke til hans meget sævrede stil. Det er 3.000 meter i 9.24.6. Der er nogen, der forstår, at han løber som Hugo Max i sin tid gik. Men det er jo knap så meget med, hvordan stilen er, hvis bare resultaterne er gode. Og det er de med denne John Gugi, som er en af de få, der ikke er taget til USA og melder sig ind på et universitet og løber for en amerikansk klub. Han bliver hjemme i Kenya hjemme på sin farm, hvor han har kvægopdræt, og ingen skal tage fejl af, han har forstand på det, for samtlige hans køer, det er rødt dansk mælkekvæg. Han går virkelig ind for danske køer, som han fortalte til Peter Bistrup og mig i går, at de giver faktisk den dobbelte ydelse af, hvad de giver i Danmark. Og så ved jeg så til gengæld ikke, hvad han giver dem at spise, men landbrug har han forstand på, og bor sammen med sin familie, er gift med en pige på bare 13 år. Og så træner han altså 3 gange om dagen, samtidig med, at han altså beskæftiger sig med dette. Landbrug er en naturløber ud over alle grænser. Og her, hvor vi bare har løbet i lidt over en fjerdedel af tiden, der har han altså lagt sig i spidsen. Der er et pænt stykke ned til Tim Hodkins og til Masai, hans landsmand. Ja, hvis en Gugi skulle gå hen og vinde det løb her på 4. gang i træk, så er det den første i historien, der vinder 4 gange i træk hos mændene. Rekorden er 3 gange, og det er så helt tilbage til 1911, 12 og 13, da franskmanden Jean Poing vandt, og 1933, 34 og 35, da englænderen Jack Holden vandt. Og det er nok en af verdens største crossløbere gennem tiderne, vi ser her. Og her kan vi så måle til venstre, hvor meget de andre er bagefter. 6-7 sekunder er nummer 2 og nummer 3. Og så fik vi også med nummer 166 på fjerdepladsen. Der var det øvrigt nordmanden John Halvorsen, som for 2 år siden blev nummer 16 i VM, og også er Nordens største håb. Fik også en 16. plads ved de olympiske lege på 10.000 meter. Og det synes jeg er ret godt, Peter Bistrup, er ret overraskende. Ja, det ved jeg ikke, for da Niels Kind han kom ud af flyvemaskinen her i Stavanger, der sagde han, kig nu efter John Halvorsen, han løber utrolig godt lige i øjeblikket, og han vandt det kanadiske mesterskab overlegen. Så der har Niels Kind altså fået kigget ham ud. Hun så bare lagt sig i hælene på ham. Ja, og her kan vi så se, hvordan det ser ud, efter der er løbet lidt over 3,5 kilometer. Og prøv at se, hvordan han sejler til højre og til venstre. 4.000 meter på 12.26, så den sidste kilometer på 3.01, den var i hvert fald hurtigere end den anden kilometer, så farten er der skruet lidt op. Ja, han sikkert nogle forhold, men det er det, jeg kalder et rigtigt crossløb. Sådan skal det være, og sådan bliver det. Og her hvor John Ngugi har taget sig en
lige en 7-8 sekunders føring ned til de næste. Det, der er overraskende, det er, at der er så mange europæer med fremme. Altså, hvor er de suveræne kenianere og løberne fra Etiopien? Okay, så dukker der op her nummer 48. Der var det til Tesfaye. Men ikke en af de bedste løber fra Etiopien. Og sikken stil. Det. Men altså, okay. Hvem taler også om stil med sådan et underlag? Han er jo begyndt at løbe, da han var 12-13 år, og det er den klassiske historie om kenianerne, at man løber i skole om morgenen. Han havde 6 km dertil, så løb han hjem og fik frokost. Det var så 6 km tilbage til skolen, det var 6 km, og så hjem igen. 24 km hver dag. Sådan startede det. Vi er gået ud på de sidste 6 km, og som vi kan se, har Ngugi forbedret sin placering, eller han har forbedret den afstand, han har lagt ned til nummer 2, der nu er Kirochi, hans landsmand, med 18,5 sekund. Så det er en meget, meget stor præstation, vi ser her. På tredjepladsen har vi nu Tim Hopkins fra Storbritannien. Canario fra Portugal er på fjerdepladsen 27 sekunder efter. Og så har vi den tredje kenianer, Masai, på femtepladsen. Og Tesfaye fra Etiopien er på sjettepladsen. Tanui fra Kenya på syvendepladsen. Panetta fra Italien på ottendepladsen. Og så John Halvorsen fra Norge faldet ned på 9. pladsen, og Kipkemboy fra Kenya er på 10. pladsen. Så i øjeblikket ligger det i hvert fald til holdsejr til Kenya, som det også var forventet. Men lidt overraskende, at der kun er en enkelt løber fra Etiopien med fremme. Så har vi også flere englænder mellem de 15 første, så i øjeblikket ligger Storbritannien til at blive nummer 2 i holdløbet. Nummer 73 var der altså Tim Hopkins er engelsk mester i denne disciplin. Og Peter, det er jo ganske enestående, det vi ser her. Nu har du overværet de sidste 12 verdensmesterskaber i cross. Og vi har altså set ham vinde 3 gange. Men er det her noget af det mest overlegne? Jeg har aldrig set noget lignende. Det er utroligt, at han kan det der. Og jeg kan ikke forestille mig, at det, han træner i derhjemme, det er som det, han løber på der. Han er en fantastisk løber. Skal vi lige passe på, at vi ikke tager fejl, det er ikke. For det er Kirochi, vi har på anden pladsen, og så kommer Hopkinsen. Og så har vi nu nede på fjerdepladsen Canario fra Portugal. Så om et øjeblik, så vil kameraet gå ned og lægge sig på John Ngugi. Men han er faktisk så langt foran, så det er ved at give et problem for de norske kamerafolk. Der er jo ikke færre end 17 kameraer, og det er første gang nogensinde til et sportsstævne i Norge, at der er benyttet så mange kameraer. 7.000 meter, og det vil altså sige, at der er 5 km tilbage. De første 5 km blev løbet i 15.48. Og vi kan også fortælle, at de danske kvinder i holdkonkurrencen blev nummer 17 ud af 19 nationer. Vi besejrede Brasilien og Island, og Lisbeth Krafak blev bedste dansker som nummer 84. Og man kan også se, hvordan trætheden melder sig. Det er efterhånden blevet et løb, hvor man mere tænker på at kunne gennemføre, end man ligefrem overvejer at kunne avancere. Her er endnu 2 kenianer og en til her, så det skulle gå meget galt, hvis ikke Kenya i hvert fald vinder holdløbet og altså også den individuelle titel. Jeg tror, de kenianere, der ligger lidt tilbage nu, at de satser på at komme op, så de måske kan blive en 6-dobbelt kenianer sejr. Det skulle ikke undre mig, om de tænker på det i hvert fald. Skal jeg huske på, at sidste år, der besatte Kenya de 4 første pladser, før Mekonen fra Etiopien kom ind som nummer 5, og så igen 4 kenianere, og så en etiopier, og så først helt nede på 11. pladsen, Paul Apeng fra Frankrig, som har meldt forfald til dette mesterskab. Og nu er farten jo altså også gået op på næsten 19 km i timen. Det var den hårde strækning på den modsatte langside, der
sat tempoet ned. Og løberne kommer op gennem målet her. Der er vel i øjeblikket mellem 5 og 10.000 begejstrede nordmænd, som omkranser hele golfbanen. Og vi må virkelig love for, at nordmændene får lavet en god bane. Og det var faktisk ikke til gene for spændingens skyld, at der kom noget regn i går. Nu får vi virkelig at se, hvem der har konditionen i orden. Tre englændere. Med nummer 70 fik vi lige glimt af David Clark, der blev nummer 10 for 2 år siden. Alario fra Spanien. Spanierne besatte 6. pladsen i holdkonkurrencen sidste år, hvor englænderne blev nummer 4, men englænderne har jo mulighed for at komme op og få sølvmedalje i holdkonkurrencen. Og en Googie er ikke særlig god til at tale engelsk, kan faktisk kun nogle få brokker, så han har altid en tolk med til pressemøderne, men han lader jo altså benene tale for sig i øjeblikket her, hvor vi har et lille kvarter tilbage af løbet. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg har set et så langstrakt felt ved et VM-cross. Der plejer at ligge nogle kæmpe store klumper, men hele feltet er faktisk strakt ud i en lang række. Og det vi også kan se nu, det er, at Kyrgyzstan, hans landsmand, er faldet yderligere tilbage og er 31 sekunder efter. Tim Hodkins er 38 sekunder efter på 3. pladsen. Og 39 sekunder efter Canario fra Portugal på 4. pladsen. Og så har vi nu fået nogle kenianere, der er rykket frem på 6., 7. og 8. pladsen ligger der 3 løber fra Kenya. Den sidste kilometer på 3.23. Og når vi husker på, at den første gik på 2.57, så er vi altså også klar over, at trætheden er ved at sætte ind. Men det er også helt naturligt. Det er jo nærmest en forårspløjemagt, de løber igennem. Og det er altså noget, der til daglig er en golfbane, så der bliver altså også et stykke arbejde bagefter at få den bane god igen. Og her uden for billedet nu igennem målet har vi Stig Nørgaard, og minsanden efter ham, helt udmattet, kommer Niels Kim Hjort, så de to danskere kan jo nok ligge og sludre lidt. Nu går de igennem målet nu, så de er vel en halvanden 1.45 efter den førende Ngugi. Men sjovt nok, så er det Sten Christensen, der ligger foran de to. Sten Christensen, der var med som junior for 10 år siden i Limerick. Dengang gik han under navnet Kamikaze-piloten, fordi han startede altid utrolig hårdt. Det kunne være sjovt at se, om han kunne blive en af de bedste danskere. Og nu tæller tiden ud til venstre. Lad os så se, hvor langt de andre er efter. Har hentet lidt ind på en Gugi. Vi stødte jo på hans navn første gang i 1987, hvor han lidt småskadet stillede op ved verdensmesterskabet, og for ham skuffende kun blev nummer 12 på 5.000 meter. Men så bliver han opereret i benet og har ikke siden haft smerter, og sidste år blev det altså til en flot olympisk guldmedalje på de 5.000 meter, og nu er han altså på vej til sit 4. verdensmesterskab i cross i træk. Og det er jo altså måden, han gør det på, der er så imponerende. Og han gør det faktisk på forskellige måder hver gang. For i Neuchâtel, hvor han blev nummer 1 i 1986, der gik han fra de andre, som han gør nu, men blev indhentet af etioperen Mekonen, og man troede faktisk, nu var slaget tabt. Men på den sidste kilometer løb han altså bare fra Mekonen. Året efter, i Warszawa, havde han en meget, meget hård dyst med den senere verdensmester på 10.000 på bane. Og der blev det altså et spurtopgør, hvor han vandt med en tiendel sekund. Sidste år i New Zealand løb han bare fra de andre, sådan som vi ser her. Men ikke nær så overbevisende stil. I øvrigt så har kenianerne ikke brugt verdensmesteren på 10.000 meter, Paul Kipkøts, i løbet her. Hey.
Ja, jeg tror også, der er ved at ske lidt bagud. Nummer 186 Canario fra Portugal er nu rykket op på andenpladsen. Og Kiroshi er rykket ned som nummer 3. Og så tror jeg, at vi stadigvæk har Tim Hodkins på fjerdepladsen. Og så er det spørgsmålet, om Monegetti fra Australien er med fremme også. Vi så ham på skiltet før. Det er jo nummer 5 i den olympiske maraton sidste år i Seoul. Og vi kan da også lige nævne, at den næstbedste danske kvinde blev Jytte Petersen på en plads af nummer 92, Sosjul Sørensen. Det er nummer 99. Og så de tre gange Nielsen, Inga, Anita og Ulla blev henholdsvis 103, 104 og 107. Ulla Nielsen var altså 3 minutter og 40 sekunder efter vinderen. Og det var netop Monegetti med nummer 6, vi så. Og John Ngugi debuterede i 1986 i denne specielle løbeform, og siden har hans navn været på læberne. Han er, hvad Ben Johnson i sin tid var på sprinterdistancen, det er han her i World Cross. Han er bare manden, som alle interesserer sig for, og som alle beundrer. Og det, han laver i øjeblikket, det er ganske fornemt, og det er så et spørgsmål, om han har overvurderet sig selv. Men nu er vi så langt hen i løbet af... Ja, jeg ved ikke, Peter, du har jo god erfaring i det her. Han har jo lagt hårdt ud, og nu kan vi se her, at Canario, han kan ikke mere. Nej, Canario, han holdt op. Og jeg kommer lidt i gang igen, men altså taber afgørende skridt, og bliver her passeret af Steven Monegetti fra Australien. Men jeg ved ikke, om der pludselig kan ske et break. Vi så det jo i det olympiske maratonløb, hvor Salle fra Djibouti var helt fremme, og så pludselig gik han i stå. Jeg tror, han i Gugi holder. Men Der sker noget ude bagved. Lad os nu prøve at se. Og det er Giorgi, der er kommet tilbage og fået sin anden luft. Og så, nu her hvor Canario faldt tilbage, så er det Tim Hodkins. Så hvis de to kan ligge og trække op på den 27-årige John Ngugi, så kan vi måske få en spændende afslutning her, hvor klokken lyder for sidste omgang. Og det bliver altså for de sidste 2300 meter, og så skal vi lige lægge ekstra 1500 meter til opløbsstrangen, altså cirka 2500 meter. Altså Ngugi kan overhovedet ikke indhentes, og nu begynder Kiroshi altså at gå for englænderen. Nu er der altså kommet Etiopien op på fjerdepladsen. Det er Tesfaye, Safa Tesfaye. Og det er egentlig lidt overraskende lige af ham. For han er nok en af de mindst kendte. Ja, og også et god, stærk indsats af Monegetti fra Australien. Har jo været med to gange tidligere. Blev nummer 11 i 87 og nummer 21 sidste år. Og her med nummer 166 fik vi lige glip af nordmanden John Halvorsen. Så han har virkelig gjort det godt. Det hele taget, hvis man placerer sig foran de afrikanske løbere, så har man gjort det godt. Vi så også med nummer 42, var det Dekele fra Etiopien, som har vundet dette verdensmesterskab for 6 år siden. Ja, klokken lyder, og ingen dansker har vi set endnu. Og her ved ikke rigtigt, skulle det virkelig være tilfældet? Det må være en slåfejl, at han kun skulle være 4,5 sekunder efter en Ngugi. Det fremgår heller ikke af billedet, andet end at landmanden fra Kenya, han kommer fra stammen Kikuyu, og det er lidt usædvanligt. Det er jo ellers Nanda-stammen, som er bedst til atletik. Så også på det felt er der lidt kamp imellem kenianerne. Og så tror jeg, at der er ved at ske noget bagud. Ah, det er stadigvæk den samme stilling, men jeg tror ikke, at man skal opgive Tim Hodkins fra Storbritannien. De er i øjeblikket cirka 40 sekunder efter en bookie, som vi lige fik et lille glimt af her.
flot fight af den engelske løber. Her 30 år og er ved at gå fra en meget, meget, meget træt kenianer. Ja, han er givet så meget op, at han begynder at kigge sig tilbage, så nu sætter Tim Hodgkins sit angreb ind og er ved at mure en god anden plads op. Det er nok spørgsmålet, om han kan nå at komme op til en Gugi. Ja. Der er i hvert fald 40 sekunder ned til ham. Jeg har lige set, at det er jo ret overraskende, at den bedste dansker, det er faktisk Mads Jacobsen fra Blovstrød, der nu er gået cirka 100 meter fra Thomas Sørensen, der er næstbedst, og Sten Christensen er den tredje, og så kommer Stig Nørregård. Så det er lidt omvendt rækkefølge, end det vi troede. Og så er det et spørgsmål om, hvis Kim Jorberg er udgået, men her en englænder på andenpladsen, og så igen ny luft for tredje gang i dette løb her til Kiroshi. Som nu er noteret til at være 33,5 sekund efter sin førende landsmand. Men som det ligger i øjeblikket, så er det i hvert fald Kenya, der vinder holdløbet. Det kan der ikke herske nogen tvivl om. Kim er med endnu. Han er fuldt af Søren Munk fra Silkeborg og Peter Wurz fra Aalborg. Og så kommer den sidste svære strækning op mod målet. Der er vel en 800 meter nu. Og det er jo mange, mange timers slid og slæb hjemme på træningsbanen. Til daglig træner en Gugge i 1700 meters højde og har altså fordelen af denne gode iltning, som kommer ham til gode, når han kommer ned i lavlandet. Men det er lige så meget slid og vilje og en helt speciel holdning til det at løbe. Det er det, kenianerne elsker. Det er deres bogstaveligt bedste transportmiddel. Men vi må tage hatten af for en fin fightende og fin kæmpende Tim Hodgkins, som nu er på vej til at gentage sig selv fra 1984, hvor han også blev nummer to, hvis han altså kan holde den plads. Og nu kan vi se, at Monigetti har arbejdet sig godt op. Den australske maratonløber ligger i øjeblikket op på en femteplads og virker ret velløbende og kan måske avancere yderligere på bekostning af Tesfaye fra Etiopien, der er nummer 4 i øjeblikket. Så det vi altså har, det er en kenianer, en englænder kommer her, en kenianer, en løber fra Etiopien og en australier. Og det må også være en, der bliver, se mens vi har været væk, det må også være en, der bliver taget med en omgang her. Ja, det er det. Han havde det hårdt. Og nu er der lagt klar afstand i 500 meter mellem Tim Hodgkins og Kiroshi. Til gengæld så har Hodgkins halet noget ind på en Gugi her på den sidste omgang. Hodgkins havde kørt efter den helt lige linje, mens en Gugi han tager sig den frihed og løber lidt rundt fra tue til tue i mosen. Men han er oppe på opløbsstrækningen nu. Ja, han har 400 meter tilbage, og så kan det ikke vare længe, før vi også kan se ham med det blotte øje. Og jeg tror ikke, at han sætter noget til. Det vil jo være et vidunderligt drama, hvis man på en opløbsstrækning, der præcis er 300 meter, kunne få en anden vinder, end den vi har siddet og udpeget de sidste snart 40 minutter.
og så kan det ikke være længe før de kommer ind her på trækningen, hvor der står mange tusind nordmænd klar til at klappe dem i mål, og så har vi med 300 eller 250 meter tilbage verdensmesteren John Ngugi fra Kenya vinder dette mesterskab for fjerde gang for fjerde år i træk. Det er en helt usædvanlig præstation, som kan sammenlignes med nogle af de største atletikpræstationer nogensinde. Har løbet sit eget løb efter den anden kilometer, så sagde han farvel og tak og kommer i mål her, kan presse tiden ned under de 40 minutter for 12 kilometer, 150 meter i det vejr. 39-42-4 til John Ngugi, der også var favorit til at vinde, men måden han gjorde det på, det var imponerende. Lad os se, hvor meget Tim Hopkins fra Storbritannien, der bliver nummer to, og fortjent nummer to, er efter. Og så får vi på tredjepladsen Kirochi fra Kenya. Og ifølge tiden, der er det hårdeste verdensmesterskab i cross, der har været i nyere tid. Og her kommer i mål 29 sekunder efter. Og Kirochi fra Kenya bliver nummer 3. Og så har vi Manegeti fra Australien på 4. pladsen. Og så tror jeg, det var... Ja, jeg tror, det var Tesfaye fra Etiopien, der kom ind på 5. pladsen. Ja, det var det. Han var 44 sekunder efter vinderen. Gomez fra Spanien bliver 6. Masai fra Kenya bliver 7. Kipkemboi, ligeledes fra Kenya, nummer 8. Og Tanui fra Kenya, nummer 9. Og så kan vi også fastslå med John Halvorsen fra 10. pladsen. Flot til Norge, at Kenya vinder både individuelt og holdverdensmesterskabet. Og Kenya har vundet holdverdensmesterskabet med 45 point. Det er noget mere, man havde regnet med. Og med vinderen John Ngugi og med Mads Jakobsen og Thomas Sørensen som de to bedst placerede danskere, siger Peter Bistrup og Poul Erik Andersen tak for golfbanen i Stavanger, hvor vi var vidne til et meget usædvanligt, et utroligt flot World Cross med en enestående 27-årig afrikaner, John Ngugi, som på intet tidspunkt overlod noget til tilfældighederne her, hvor han kommer sejlende i sin karakteristiske stil ind mod målet og for fjerde gang i træk vinder dette mesterskab, som han sikrede sig første gang i Schweiz i 1986, gentog sig selv året efter i Warszawa sidste år på New Zealand, og nu altså her i Stavanger, Norge.